Så gutter og gutinder, velkommen til. Ja. That seems... Seems fine. Vi prøver det her i hvert fald. Men inden da, ved I så hvad Spirit han skal? Skal sgu videre pisse. Det er sindssygt mange. Oh, okay. Well, I guess jeg ikke drikker i dag. Drikker i aften. I'm certain this map maps a good decade or so out of date. But landmarks don't change much in Greenland. So I've got a pretty decent idea of where I'm heading. Okay, så hvis vi bare på vej op imod nord, altså nordøst, nordøst, øst eller andet. Der var noget i den her kiste her, ikke? Oh, jeg har mere booze! Det er det. Hvem er det her? Hvem er du? Satan. Kommer du til sit her? Ja. Og puppies! Running! In the snow! Whee! Christ, what's up? What am I thinking? What am I thinking? At bruge en metalting til at slå noget træ i stykker? Hold da kæft, mand. Det virker bare ikke. Agent Spirit er på sagen. Hvad har vi her? Backstrin. Bottle of Backstrin might come in handy. Yes. Vi samler bare whatever op, vi kan. Hvad er du så? Noget andet aspekt. Yes, vi rører ved den. Yes, vi skulle ikke røre ved den. What the hell? What just happened? I don't know if... That was such a good idea. Nej, det tror jeg heller ikke. Save music. Op. Okay. Jo. See you. Kom bare lige stille og roligt her forbi. It's all gonna be good. It's gonna be good. We're so fine, please. Bare ude herover. Quick. I'm gonna go quick, chat. Lidt mere scary, end jeg havde regnet med. Godt spørgsmål. Hvordan skærer man sin egen tunge ud? Som... Jeg gætter, som man beskrev, han... Jeg gætter, man tager bare fat, og så... Jeg gætter... Au! Er du død nu? Du er død nu. Fuck, hvor nice. Godt. Okay. Du ser ingenting. Nej! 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 Der må mere! Nej, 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 nej! Ah! Au! Ej, det er jo også heller ikke okay, det der! Det er ikke okay, det er ikke okay! Nej, nej, nej! Der også på vilde. De vil ikke have nogen doktors her. Jeg går den anden vej. I guess. Hvad kan det mene? En kust!
af alle items, jeg kan samle op. En fucking akust. Nej! Må ikke komme ind! Nej! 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 Jesus Christ! You cannot be serious, vel? Oh, Jesus Christ! Oh, det! Jeg har stadig bare en kost. Jeg har fundet ud af, hvordan de her hunde her, de vi opererer i det her spil her. Nej! Kom! Nej! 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 Ups! Oh no, de er ikke døde endnu! Fuck! By the way, should you turn peckish, red is at its finest sautéed with a little engine oil. Jeg synes ikke, jeg så en kontakt. What the fuck? Jeg har en kust. Well, det var i hvert fald safe, det der. Right. Det var bare én shaft. Chef. Jeg kan ikke finde ud af at bruge den her. Jeg hader det her. We got this. Oh my god, så kalder den også på. Nok klarer jeg. Jeg skal nok få jer slået ihjel. Au for. Okay. Dobbelt. Trippel slag. Og jeg starter forfra igen derovre. Hvorfor skal de sige sådan? Hvorfor... så lige helt op i øret på mig. Jeg er beskyttet. Du kan ikke tro mig. Jeg har hjelm på. Oh no! Jeg har stadig ikke fattet, hvad jeg skal bruge kosten til. Hvis jeg kan ikke bare f***ing book it. Det kunne jeg faktisk. Oh, what the f***. What? I don't have the strength to pull the crossbar out of his frozen hand. Så hvordan i alene får jeg det så ud af hånden på ham? Sige til mig, at jeg skal bruge... Yeah... Yeet! Okay, så jeg skulle godt nok herud. Alright. Så jeg kan fortsætte. Woo!
Elbow. Hej, du har ikke set noget? Nå, jeg er kusten for hende. Alright. Kusten gav faktisk skade. Men den gav absolut ikke noget skade. Whatsoever. Apparently så gav den stadig skade. Det må sætte med nogle hårbørste så. Øj, det er rigtig hardt, de der gifler. Og så kan jeg hente nogle gifler. Hvor er det, nogle popcorn nu? Åh, ja, altså, hvornår kan man ikke æde nogle popcorn? Det er godt, det er fredag, hva'? Nu henter jeg de der gifler der. Det bliver motherfucking godt. Dem skal jeg bare have. Om nom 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 nom. The fuck? Hvad er det? Hvor er vores kost hen? With that, the man who had first descended into the mine was no more, and so began my next chapter. For helvede, Pumba. Nej, nå, nu har jeg den på, nu har jeg den på nethinden resten af aftenen. Så. That would be cool. Ej, Pumba, stop! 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 Stop, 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 stop. Oh, Jesus Christ, okay. Okay, vi stopper her. Holdt, stop, holdt, lad være, stop, holdt, lad være, stop, holdt. Ja, ja, yikes. Big yikes. Jeg skal også videre. Jamen, vi ses, Big.